sammen, og velkommen til en helt ny video. I dag er en mega spændende dag, fordi jeg får besøg af min søde Rikke Rosenqvist. Jeg har skrevet med hende rigtig længe på Instagram, og vi klikker like this. Men vi har ikke fået set hinanden nu, så har der været et eller andet, så blev hun skadet, og så vi kunne holde vores planer alligevel, og nu skal vi endelig ses. Det negative er, at jeg er ved at blive lidt syg, jeg har ondt i halsen, og jeg kunne godt være lidt bekymret for, at jeg er ved at blive forkølet, og det er 100% min egen skyld, jeg har ikke haft nok tøj på i det her gode vejr. But that's life, jeg overlever, som det ud lige nu. Så nu venter jeg egentlig bare på, at jeg skal ned og hente Rikke ved toget, og så skal vi ind og træne. Jeg ved ikke, om vi får det filmet, det håber jeg, men nu må vi lige prøve at se. Jeg har spist min morgengrød, og det var mega dejligt og ryddet op. Og nu er jeg bare ved at være nogenlunde klar. Nu må se, hvor meget energi jeg har til det i dag. Jeg kan godt mærke det der, når sygdommen sidder sådan lidt i kroppen. Men vi får at se. Oh,
Jeg er lige kommet hjem fra fitness. Wow, dårlig lys. Og vi skal have noget mad. Hvad skal vi have spist? Masser af kylling og ris og grøntsager. Det ser fucking godt ud. Det er så lækkert. Og skal have sådan basically det samme, bare med nogle andre grøntsager. Ja, så det tror jeg, vi spiser nu, og så ses vi senere. Okay, så vi har lige spist aftensmad, og det dokumenterede vi ikke lige, fordi at, det glemte vi. Men Rikke, hun skal til at afsted nu. Min søster. Og se bort. Ja, vi er one in the same. Same person. Ja. Yeah. Mm. Men vi har hygget os mega meget, og vi skal snart ses igen. Ja, yeah, yeah, mega meget. Så er der meget mere at sige nu? Nej. Nej, det er der ikke. Vi skal ud og gå. Ja, jeg tænker, at jeg nok måske lige filmer mit sidste måltid nok med hjem, men ellers så... Oh, grød. Ja, grød og skyr og alt det gode. Men ja, så farvel til Rikke. Ses det var dig, der hængte på bloggen. Ja, ja, det var. Hey, hey. Jeg har nu afleveret Rikke, og jeg savner hende allerede. Fuck, hvor har vi bare haft den allerbedste dag, og hvor har vi bare snakket om, altså som om vi har været veninder for altid, selvom det faktisk er første gang, vi møder hinanden, så det var mega fedt. Det her er så, hvad der sker, når man ikke har fået sine tre mellemmåltider. Så hernede i bunden har vi havregryn, masser af havregryn med proteinpulver og hindbær i. Så i midten er der noget mørk chokolade, det kan I se der. Så er der skyr med peanut butter i ovenpå. Og så på toppen er der en hel banan. Ja, så det er godt, at jeg har en god stor mave til at spise sådan noget easy peasy. Så det vil jeg gøre nu. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte den her video af og sige tusind tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video, så må du selvfølgelig rigtig gerne lide den et like, kommentar eller subscribe. Det viser mig rigtig meget, når jeg gør de her ting, om I sådan kan lide mit content. Især hvis du subscriber, så ved jeg jo, at du kan lide det, jeg sådan generelt laver, og det synes jeg er rigtig fedt. Hvis du kunne tænke dig at følge med, hvad jeg laver i min hverdag, så kan du følge mig på min Instagram, hvor jeg hedder Katrine Rosenqvist. Og kunne du tænke dig at følge med i sådan lidt mere chill... Jeg ved ikke altid træningsrelateret, så kan du følge mig på min Snapchat, hvor jeg hedder Kat Rosenqvist. Du kan også følge Rikke, hun hedder Rikke Rosenqvist på Instagram. Og hvis du kunne tænke dig at se lidt mere til min coach, som er ham, der har lavet det her træningsplan, vi kørte i dag, og min kostplan, så hedder han by J.S. Christensen på Instagram, og resten af hans links er nede i min beskrivelsesboks. Men det var alt for den her gang. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej hej!